Hi lovely people. Ej, undskyld, jeg ikke lavede noget på bloggen i dag, eller på Facebook, eller for den sags skyld overhovedet været på nettet. Sådan rigtigt. Det var fordi, jeg var til læge. Med min hals, som viste, at det var helt okay, og der var ikke noget, og min mand, der fejlede ingenting. Det var helt okay. Det er jeg glad for. Jeg er så bange for, at jeg skulle opereres eller sådan noget. Så lige ved at kvæle mig. Men det gik godt, og det er jeg rigtig glad for. Og så, som jeg nu er klodset, væltede jeg på vej til skole. Vi har 2 kilometer, så vi skal cykle, og så efter 2 kilometer, så skal vi en bus. Og så væltede jeg altså på cykel, og fik en kæmpe hudafskrabning. Ja, det er sådan. På mit ben. Og det var så træls, for det gør ondt. Og så slog jeg de 3 fingre her rigtig, rigtig hårdt. Men de var ømme det næste dag, men nu er de ved at forsvinde. Nu er de ikke rigtig ømme længere. Det er dejligt. Så jeg måtte sidde i 4 timer over i skolen, fordi vi havde volleyballstævn. Altså 4 timer med at sidde og glo på, at der var nogen, der havde det sjovt at spille volleyball. Altså, jeg måtte bare sidde og glo på sidelinjen. Det var bare så træls, mand. Men det gik da, og jeg overlevede. Men så er det en rigtig god dag. Vi ses! Elsker jer, lovely people. Håber I har en god tirsdag.